Det her synes jeg Karina på hendes... Okay, Karina, der kan overleve du så. Lige, men hvor længe altså, det er spørgsmålet. Der er det. Hvordan? Kan jeg lave en redskab så meget, jeg skal til at dreje mobilen? Thanks to Uncle Sam, you're there for a minute. Ja, det ser sgu så noget. Ja, fast på, Karina. Jeg tror ikke engang, det går i minut. Ja. Nej! Kom down! Jeg kan ikke høre det resten op på forhjulet. Det skal godt rigtig godt om den app der. Hun dør lige om lidt. Ja, det gør hun. Jeg tror faktisk, hun rammer det der loft. Det tror jeg fandme. Ellers kan man bare kuldt. Det kunne lige lidt. Ja, hvad sagde jeg? Så er der mål. Se dig selv. Se, hvor fanden er Gane? Der. Lø. Kan jeg, det er en dum idé. Ja, fordi Karine, du kan ikke komme igennem hullet. Nej, uden du dør selvfølgelig. Ja, hvad sagde jeg? Hvad sagde jeg? La. Karine, prøv ikke hvor langt der er ned. Nej, Karine, hvor var dum. Hun er overlevet! Ja, nu er jeg overlevet. Ja, så dør hun. Hvor fanden, jeg må gøre næste det der. Du skulle stoppe og bare give gas, mand. Der er snart, der er død igen. Vi skal den anden vej. Det skulle vi nemlig, ja. Tror det er så rammer kraftigt med muren. Karin fik æblet. Ja! I morgen der var 24 andre, sikkert. Ja, der mangler sikkert 24 der omkring. Ja, en der, der var, og så en deroppe. Kan jeg nærmest jeg mangler kun 2. Nå, hvem siger det ikke også nogen nede i bunden? Nede i bunden er der ingen. Det tror jeg nu ikke, det er, for hvis man på den, så dør hun. Det er flot, Karina. Det er flot styrt. Jeg vil kalde det for Karina Smash. Det er skæg. Karina. Ja, hun er død. Det er spændende det her. Dør hun, eller dør hun ikke? Hun dør. Men jeg siger hvordan. Oj. Hun har overlevet en farlig stuntnummer. Så dør hun bare der i stedet så. Nej, dem igen. Det her bliver meget sjovt. Lad os se, hvordan vil hun så dø den her gang? Der var en trekant. Der var en trekant, ja. Der var der ikke en trekant. Så er hun død. Den der kan du ikke dø der, mand. Det der, ikke også? Det er de professionelle baner. Prøv at se, hvor lidt tiden er til en, der har gennemført den. Han har allerede gennemført den. Det der, ikke også, Karina? Det er de professionelle. Alle dem der. Karina, jeg tror faktisk noget i vejen. Det gør du også. Ej, det gjorde du ikke. Jeg kæft den endelig. Ja, nu. Fortsæt. Den der har set spændende til. Det er også en hjem. Ja, det er ikke. Den nemmeste bane i